Kasper Lav, nederlag i dag her til Aarhus Fremad. Hvordan oplever du kampen? Jeg oplever som en kamp, hvor vi møder nogen, der er bedre end os på alle positioner. Og de er både spillemæssigt og fysisk overlegne i forhold til os. Så jeg synes, det er en kamp, hvor vi er overmatchet på alle steder bag. En kamp, der er rigtig svær at komme i gang i. Og lidt træls, at de får et skidt mål først af dig, og vi kan så få scoret til 1-1, der begynder vi at tro på det. Og så desværre så får de så scoret et lortmål igen til 2-1, og så klarer de helt over til 3-1. Så det er en kamp, hvor jeg synes, det er fortjent, de vinder. I dag får I ikke skabt det helt store foran Aarhus Fremads mål. Men du formår alligevel at få scoret til den. Hvordan oplever du det mål? Det er jo en bold, der kommer indlæg fra HK af, som Mathias Hansen og en af deres forspillere går op for headset. Og jeg kan se, at de kan ikke nå nogen af dem, så jeg kan ikke klare det med spark. Og så formår en af dem alligevel at smitte dem så meget, at de ryger op på mit knæ. Og så er det heldigt at bryde ind med hjælp af knæet. Men alle mål tæller jo, så det er fint. Er det fortjent nok, at Aarhus Fremad vinder her? Det synes jeg helt bestemt, ja. De spiller bedre end os. Og de er, man skal også på, at de er nedrykker, og for få år siden, der er de bare op i første division. Og de har altså, tidligere divisionsspillere fra alle positioner, hvor de ikke har, at de har meget få, der har været oppe på det. Så synes jeg, det er. Tak for det. Selv tak. Programmet sponsoreres af Hancock, til dig, der kan smage forskel